Altså, hvis man putter et sølvpapir rundt om sin pære, så er man psykopat. Kan vi ikke lige blive enige om det? Hvis jeg tog den her pakke i sølvpapir, så er man direkte psykopat. Altså, så det er jo sindssygt. Altså, det gør man fandme ikke. Ingen madkasse, men jeg synes bare, det kan noget, at ens mad ikke bliver most i bunden af ens taske. Sådan. Så vysløberen skal lige op. Motivationen for dagen. Og så nu kommer det vigtige. På grund af, hvis man nu føler sig sådan lidt trist i dagligdagen, ikke? Så gør man sådan her. Så finder man sådan et stykke papir her. Altså, hvis nu føler I, at det er motiveret i skolen, så skriv 1. Så gør man lige sådan her. Hej, Arke. Du er mega sej. Ja. Og se, så kan man lige klare sig igennem skoledagen, ikke? Just saying. Altså, det kan meget. Så kan I lige complete. Easy tital lige der. Så skriver man lige sådan til at lære, hej, du må ikke... Ej, det kan man ikke. Altså, det er ligesom at stå og kigge sig selv i spejlet, og sige, hold kæft, du ser godt ud. Det gør man ikke. Men så sætter vi den her ned. Mega grej. Jeg brugte en gang meget sølvpapir, mest til at riste tomaten til min chum-chum. Men det var den gang. Ja, okay. Du glemte at skrive kys, mor. Hej, mor. Hun nåede lige hjem til maden. Vil du sige hej? Mor, hun kom bare. Kom herind og sig hej med mig. Kan I sige hej til mor? Hvad har du været udsat for i dag af tur? Jeg har dækket et arrangement med fokus på mere trivsel. Kan du lige fortælle, hvor lang tid du har fremlagt i dag, og hvor mange slides din PowerPoint var på? Jeg har ikke fremlagt. Jeg har været inde og dækket et P3-arrangement, der er over hele landet. Hvad er P3? Når det er, eller? Ja, P3. Sagde du så ikke lige, hey, I skal lige lave en uddannelse med min søn Arke? Nej, det sagde ikke. Hvor unge har bidraget til at sige, hvordan deres hverdag kunne blive bedre. Det er jo nemt nok. Afskaf sko. Der var også forslag som længere pauser og bedre lærer. Nu ville bare, at alle lærere skulle være ligesom en lærer, de havde, der hed Hassan. Ja. Altså, hvad nu, hvis man bare gav alle 20 millioner kroner på konto? Skal jeg ikke have noget mad? Jeg troede ikke, du kom hjem. Jeg troede, du havde efterladt os for evigt. Du sagde, du skulle hente mælk. Vi tænkte bare, okay. Hvad skal jeg have? Vi skal have en pæresalat med noget rucola og noget pesto-dressing. Så skal vi have nogle kartofler og gulerod i ovnen. Så skal vi have nogle græske bøffer. Og så skal vi, så er jeg ved at lave min madpakke, hvor jeg keder mig. Skal de steges eller grilles? Bold. De skal steges. De skal steges. Kom så, Carla, kom. Slå ham igen, mor. Der er en, der spørger, hvad du arbejder som. Jeg arbejder med kommunikation og markedsføring og adfærdsdesign. Lederudvikling. Skal vi slå dig igen? Så kom, lige på kinden. Okay. Kan vi lige få et tag på kommunen i chatten? Tag. Kommunen. Ja, tak. Kom over til ud på kontoret. Nå, jeg tror, jeg vil tage mit over. Bandet lul. Selvskade. Jeg ved, hvem du kan ringe til, hvis du har det sagt sammen. Hvem kan jeg ringe til? Så kan du ringe til nogen, der hedder Headspace, der faciliterer noget af det der. Dem kender jeg jo. Eller nej, okay, det lyder forkert. Men jeg ved, at det var det, ham der, kan du huske ham? En handske på kinden er jo en udfordring til fægtekamp. Kan du huske ham der Fit der? Ja. Han var jo arbejdede i Headspace som frivillig. Nå.
Vi var inde og facilitere det der. Sjællands Kommune. Sin mor, det her evige i. Jamen, Arke er også en dejlig dreng. Selv hvis hans mor var i den der. Så det... Hey, mor, kan du ikke lige sige til folk, hvorfor de skal subscribe på kanalen? Det ved jeg da ikke. Ja, hvorfor skal folk give 30 kroner om måneden? De får gratis reklamer, og så får de ligesom emojis. Ja. Ingen reklamer. Der er overhovedet ingen reklamer, men til gengæld så kan Arke lave noget mad, som smager endnu bedre, og som måske også bliver før færdig. Hvis de giver en subscribe, så er jeg sikker på, at vi får bedre mad, der er hurtigere færdig, og som er sjovere for dem at se på, bliver lavet. Og så slår jeg ham mindst 2 gange under hver stream med mine handsker. Ja, subscribe. Okay, det er et stil. I gang. Jeg sætter madpakken i køleskabet, den er færdig. Så den klar til i morgen. Så må vi i gang med de bøffer der. Ja tak, Søholm giver et sub til Willy. Sådan så. Tak for det. Tak for det. Søholm. Okay, og det er saltkaramel. Tusind tak for at smide et sub også. Tusind tak for det. Saltkaramel. Okay, hvor er I gode, mand. Vi ramte 40 subs. Kæmpe tak for det, mand. Tak for at støtte op om mig og madlavning, og give mig, at jeg får for slag og dør. Og... Ja, det er ikke godt. Tak for det. 40 er de lange. Hvis man gifter et sub lige nu. Okay, jeg behøver ikke at sige mere. Det saltkaramel, tak for et tier 1 sub til Gamerniller. Kæmpe mand, tak for det. Tusind tak for det, og Hype 2 nærmer sig. Tak for de tier 1 sub. 41 subs. Kæmpe. Kan vi ramme 50 subs i dag? Kan vi det? Det er jo spørgsmålet. Du skal lige have skrevet olivenolie på sedlen også. Olivenolie. 9 mere, så lasagne. Nej. Kom med de subs, mand. Det kan du. Der kom et. Eller der står Hype 2 på løb. Jo, Janus, tak for dit tier 1 sub. Det ser jeg pris på. DJ-manden ham selv. Sådan, tak for det, Janus. Jeg glemte, du har da været set med længe, tror jeg. Det synes jeg, at du skrev det for længe siden. Tak for dit sub også. Og Hype 2 nærmer sig det hele. Når jeg smutter, fortsæt god stream. Tak for det, Patrick. God smutter. Tak for dit sub. Janus-manden. Det er jeg glad for. 42. Tak for det. Tak for det, tak for det. Jo, Janus skifter 2. Et afsted til Turboben, og et afsted til Smoke Shooters. Du gør det godt, Arke. Tak for det, Janus. Og tak for vores diskussion her forleden. Og tusind tak for det, jeg synes, jeg gør det godt endnu en gang. Det er jeg glad for. Skud til dem, der har fået de 2 software. Og tak, vi er på 44 nu. Kæmpe. Tak for det, Janus. Kanalen er nu under opbygning efter konkurs.
Vi er 4 subs fra 50. Kan vi ramme de 50 subs i dag, eller hvad? Hype-toget nærmer sig. 5 mængdende subtrækker op. Det drejer den op 5'er. Sådan. Tak for det. My Bosa. Og jeg har ikke refresh eller hvad? Hvad sker der ved 50 subs? Ved 50 subs, så laver jeg uironisk en knorlasagne på stream. Altså, når vi lige får tid. Altså, det bliver nok inden for et stykke tid selvfølgelig, men det skal også lige være, hvor det passer selvfølgelig. 3,29%. Jeg laver uironisk en knorlasagne ved 50 subs. Altså, hvor vi sådan tager det seriøst til en vis grad selvfølgelig. Så smid op et sted med subsene. Vi mangler 5 subs. Var vi ikke på 46 lige før? Nå, I guess. 5 subs. Smid 5 subs, så er vi der. Så. Jeg var på 46. Jeg tror, at måske der er et, der er udløbet. Vi streamer jo hver torsdag, så I guess. XD show. Nej, hype så udløb. Jeg siger bare 5 subs, og så er der knorlasagne. I er tæt på. Hvorfor løber alle de her tomme samtidig, altså? Det er irriterende.